torsdag, mine damer og herrer. Ja, så er vi endelig nået til det tidspunkt, hvor jeg kan præsentere aftens æresgæst. Ja, han skulle have været her for halvanden time siden, og jeg er glad for, at I er blevet og ventet på ham. Nu kommer han endelig, mine damer og herrer. Hans Malukto! Ja, i lige måde, jeg er også meget glad for at se dig. Vi har aftalt, at jeg skulle komme her, hva'? Ja, her du skulle jo have været her for længe siden. Det, jeg må indrømme, jeg var en lille smule nervøs, da du ikke dukkede op. Ja. Nu er der gået halvanden time. Hvor har du været? Vi har en lille bitte problem på vejen, så derfor jeg bliver lidt forsinket. Ja, vi kommer kørende på landevejen i vores bil i resten af farten. Vi skal nå op, vi aftaler med dig, hva'? Ja. Og lige pludselig midt på landevejen, der ligger store møgdømme, når vi kører ind i vand. Så bliver man forsinket. Vi kommer kørende i mors maskot, hva'? Mors maskot, lille bil. Mors maskot efter møgdøgn, lige vidt i bil. Så bliver man forsinket. Man ikke kan komme videre med store møgdøgn. Så det men møgdøgn, den holdt. Vi kan tage hjem til dig, hvis I siger mig, hvis I ikke er meget bedre kort. Jamen, det kan vi jo. Hansemand, du har taget din mor med, ikke? Den kære gamle kvinde. Ja, hun var ved Nordvejen. Hun var med, da vi startede. Hun kom med, men hun er ikke med at komme herind. Har du ikke taget hende med? Faktisk. Vi har aftalt, at jeg skulle komme her, hva'? Ja. Jeg tog ud fra møgdønge, den ødelagte mors maskot, de faktisk ikke har fået de hele mor ud af bilen. Så jeg tror ikke, mor hun skal ikke vise Sile mig, hun kan ikke vælge kort. Det var en byggesæt, det var. Det var noget griseri. Men det siger, at den kære gamle kvinde, hun er... Det skal være meget, meget dygtig læge. Det skal være. Meget, meget dygtig læge. Jeg tror ikke... Vil det sige, at hun ikke... Ja, vi må nok se øjnene, hun er på vej. Hun er på vej herfra. Ja, det er mere stort. Det er mere stort. Ja. Nå, det er altså nu. Mand, nu skal vi også over til det alvorlige. Nu skal vi sige det. Du skal lave et nummer her. Ja. Du skal gætte farven på det hjul, vi drejer. Ja. Det er et lykkehjul. Ja, nej, ikke et lykkehjul. Det er ikke lykke, det er en drejehjul. Ja. I kender lykkehjul alle sammen. Ja. Bud, Maja har Mimi, Skvejerhul. Lykkehjul, man kan vinde alt muligt ubrugeligt låt. Man skal tage med hjem italiensk kunstnerdesign-pis. Her, man kan ikke vinde nu. Her, man kan vise sin kunst, man kan dreje på en drejehjul. Og så kan man gætte farven. Og det er det, du er en mester. Det skal vi gøre her. Ja, det skal vi gøre her. Det skal vi gøre. Ja. Og så drejer vi. Ja, jeg står her, vi skal blive blå. Så drejer vi hjulet, og så bliver det spændende at se, hvilken farve den... Farven er brun! Hansemand, jeg er bange for, at brugen ikke er med på hjulet. Er den ikke med på hjulet? Det er den hele ikke! Jeg står, jeg føler for, hvem er brugen, jeg må sige, hvad som jeg føler. Du ser altså, der er overhovedet ikke snyd med det spillet her. Hansemand siger nøjagtigt, hvad han føler. Hvad som han føler med hjertet, det kan bruge igen. Prøv at ringe. Ja, jeg må ikke. Hansemand. Og den stopper på. Farven, Hansemand. Hansemand. Jeg tror, jeg faldt hen i noget, men ikke er farven gul. Ej, ja, det var meget, meget, meget tæt på, Hansemand. Vi kan dreje hjulet lidt, så vi prøver igen. Desværre er jeg bange for, at Hansemanden her står og falder i trance. Nej, jeg kunne meget koncentrere mig. Ja. Prøv igen. Hansemand, farven er... Farven er blå. Det var jo den, var før. Det var næsten tæt på. Ja, men det må vi det, jeg tager fejl, og vi kan prøve igen. Ja, der er også meget uro herinde. Ja, man, du skal holde bøde, jeg kan slå dig ild. Det er meget, meget svært at koncentrere sig. Hansemand. Blå! Så må jeg dreje igen. Hansemand, hvad er farven? Farven er gul. Desværre, Hansemann. Jeg kan bare dreje, jeg kan ikke koncentrere mig i din lamhed, eller en evig brøl, eller en grinig kilde. Dreje hun. Jeg beklager meget, men det er jo klart, at Hansemann han er rystet efter det, han har været udsat for i dag. Det skal vi ikke snakke om, her kan dreje hjulet, jeg skal give det faren. Skøjehøj! Jeg finder mig ikke i den opførsel fra din side, Hansemann. Du kan dreje det hjul og holde dit mønne, jeg skal slå dig ild. Ja, så prøver vi at se. Farven er blå. Drej hjulet. Hansemand. Ja, du kan dreje det hjul og holde det med det. Vi drejer hjulet, og så håber vi på, at vi når den rigtige farve. Farven er gul.
Det var næsten tæt på, Hans. Farven er gul. Nu må den dreje hen. Det plejer jo at være sådan, at før eller siden, så rammer han som er den rigtige farve, men det ser ud til. Kom, den drejer hen. Og det har vi ventet på i snart 2 timer, Hansemann. Ja, jeg kan godt forstå, du er rystet. Jeg tror, skal blive gul. Hvad er farven? Farven er gul. Farven var desværre ikke gul her, Hansemann. Vi prøver igen. Hansemann. Farven er blå. Farven er blå! Fantastisk. Ja, se her. Ja, fantastisk. Det er bare her. Ja, Hansemann. Det er fantastisk. Ja, er det ikke fantastisk nu? Nogle gange, hvis man ikke kan opnå den helt psykiske koncentration, man måske skal gætte en par gange eller tre. Men så kommer det rigtig fra os. Nu var farven blå. Hansemann, tak fordi du kom. Det var en fornøjelse, ja. Det var en glæde. Jeg skal hjem og lade med min drejehjul. Tak skal du have. Og hendes mor. Ja, nok.